God aften. Her er den 11. time. Nok en gang. Og her er min gæst, Georg Ursin, krimiforfatter. Du er min eneste gæst i aften, så derfor tænker jeg, at du lige så godt kunne tage plads med det samme. Jeg er sikker på, at du kan fylde hele programmet ud, for jeg tilbragte nogle timer af min eftermiddag hjemme i din lejlighed i dag, hvor jeg fik et fantastisk traktement med champagne og tørkager. Jeg vil faktisk gerne, hvad skal man sige, gøre gengæld. Så jeg har taget noget sherry med til os. Det lyder her. Det er Irmas sherry. Du drikker sherry, ikke? Jo. Alt muligt med mig, jo. Og så er jeg meget glad for at få besøg af en ryger. Skal vi ryge? Jamen, det synes jeg. Ja. Man skal ryge dem, hvis man har dem. Ja, det er rigtigt nok. Som man siger. Ja. det var godt. Det er helt mærkeligt. Ja. Og cigar i fjernsyn. Skal vi starte med at skåle? Ja, lad os det. Sådan. Ja. Jeg synes, vi skal starte med at læse et afsnit højt fra bogen Kafka og kontoret, udgivet af Forsikringshøjskolens forlag 1995. Anstaltens nekrolog. Ifølge Prags Dagblad døde pensioneret oversekretær i vor anstalt, dr. Jur Franz Kafka, 3. juni på sanatoriet Kirling i Niederösterreich efter en langvarig lungesygdom i sit 41. leveår, ugift. Hos dr. Jur Franz Kafka, herr dr. Jur Franz Kafka blev først optaget i anstaltstjenesten som assistent og trådte i anstaltens tjeneste 30. juli 1908. Derefter blev han 1. oktober 1909 anstaltspraktikant og 1. maj 1910 anstaltskoncipist med samtidig indordning på de endegyldige anstaltsansattes første rangklasses andet løntrin. 1. marts 1913 opnåede han titel af vicesekretær med samtidig indplacering på anden rangklasses andet løntrin. Det er meget godt, ikke? Så blev han 1. januar 1920 udnævnt til anstaltssekretær på 3. rangklasses 5. løntrin, og endelig fik han efter forvaltningskommissionens beslutning af 14. februar 1922 titel af oversekretær med indrangering på 6. rangklasses 3. løntrin, i det udbetaling af den hertil svarende løn først ville blive aktuel ved genoptagelse af aktiv tjeneste efter en længere orlov. Da afdøde ikke var gift, tilkommer der i henhold til pensionsbestemmelsens paragraf 15 hans forældres begravelseskassepenge på et beløb af en fjerdedel af hans grundpension. Andre forsørgelsesfordringer er ikke opstået ved hans død. 4. 6. 1924. Det var altså den bøhmiske stats måde at tage afsked med deres embedsmand og tro tjener, Franz Kafka. Ja. Hvad tænker du, når du hører det? Ja, det gør man ikke i dag. Og jeg har heller aldrig hørt, om man har gjort det i den danske... I den danske stat? Nej. Du er jo, gudske tak og lov, ikke død endnu. Nej, Gud. Men på samme måde som Kafka arbejdede du et langt liv i... Ja, 34 år. I centraladministrationen, ja. I statens tjeneste. Ja. I det, man kunne kalde velfærdsstatens hjertekammer. Ja, det må man godt kalde, ja. Men i modsætning til Kafka, så skrev du først om det bagefter. Ja. Du debuterede som krimiforfatter som 71-årig. Ja. Og der var jeg pensioneret allerede som 60-årig. Og hovedstolen i dit forfatterskab er jo lidt, kan man sige, at det er dine erfaringer fra centraladministrationen. Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Det er der noget om. Men det, jeg skriver om, når jeg for eksempel kritiserer embedsmænd i mine bøger, det er ikke den almindelige embedsmand. Det er de mere udartede tilfælde. Ekstremisterne. Ja.
Så man skal altså ikke opfatte mine bøger som sådan fuldstændig kortlæggende af, hvor rædselsfuldt der er i centraladministrationen. Men der er altså en forbindelse imellem det, jeg skriver, og virkeligheden. Den første af mine bøger handlede om en højstående embedsmand, som... Det er den her, Schenlein og Schmidt. Ja. Og Schenlein, det er din helt, kan man sige. Ja, det er han. Ja. Han er en lille gammel herre. Han betyder ældrenes selv, og han er mindre. Han siger selv, at hans ambitioner i livet ikke er andet end at være en elskværdig lille ældre gentleman. Det er jo smukt. Ja, det er det rørende. Men Georg, lad os sige, gå forsigtigt frem. Ja. Det sprog, nekrologen er skrevet på, det er det, man kalder kancellisprog, ikke? Ja, det vil man kalde det, ja. Selvom det jo ikke er helt det samme, som det, de bruger i dag. Så. Men hvad er det for et sprog, altså kancellisproget? Ja, det er et sprog uden følelser. Bortset fra følelsen betænkelighed. Det bliver du nødt til at forklare. Administrationen er aldrig glad, eller forarvet, eller hævnkærig. Administrationen den har ikke andre følelser, end som den udtrykker, en betænkelighed. En konstant betænkelighed? Ja, den er aldrig glad for at træffe en afgørelse. Det kunne jo være, at det fik konsekvenser, som de kalder det. De nævner aldrig, hvad konsekvenserne er. Men konsekvenserne vil man helst undgå? Ja, det vil man. Ja. Men derudover, så er der egentlig ingen følelser i de officielle skrivelser. Jeg kan i hvert fald ikke huske nogen. Det er cool business. Ja, det må man sige. Ja, det er det. Det er. Men det skal det også være, for man må ikke ophidse sig over sagerne. Der er et par anmeldere, der forkert har skrevet, at dine romaner er skrevet i kancellisprog. Ja, det er rent vrøvl. Fordi mine bøger er netop fulde af følelser. Ja. Og i særdeleshed er indignation over uretfærdighed. Så det er helt det siden af det. Jeg synes, at strategien for det her interview, ja, det skal være, at du jo starter i centraladministrationen, ja, i 60'erne. Ja, i 1960. Ja. Og det er jo der, hvor velfærdsstaten blomstrer op. Ja, det gør den. Og så er du der så i 34 år hen imod det, som nogen vil mene er velfærdsstatens, hvad skal man sige... som ud i rit ud i aftenlandet. Ja, det er rigtig sigt, ja. Det er udmærket, ja. Og så tænker jeg, at vi så altså, skulle tage årti for årti. Ja. Og så også kigge lidt på, hvordan du spejler det i dit forfatterskab. Ja. I dine kriminalromaner. Ja. Da du starter i centraladministrationen, nærmere bestemt Socialministeriet. Ja. I 1960. Ja, det var egentlig ikke i Socialministeriet. Det var i en institution under Socialministeriet. Ja. Men skidt med det. Ja. Schwamm der Rüber. Ja. Men da du starter der, hvad er centraladministrationen så for et sted? Det er et sted, der har været efter vores forestilling og ret gammeldags. Ja. Der var stadig en del selvhøjtidelighed. Ikke som et generelt fænomen, men det fandtes hister her, ikke? Var der en ordentlighed? Ja, det var der. I allerhøjeste grad. Ja. Man talte ligefrem om, at det var jomfrunalsk. Og det ændrede sig meget. Men hvordan kan den her ordentlighed så udtryk? Ja, man var afmålt og værdig. Altså, vi kender formoden, jeg ved ikke, om alle kender den sætning stadigvæk, men man kendte den dengang, hvormed kan jeg tjene dem? Det var sådan, man sagde dengang? Ja, nogen gjorde. Ja. Nogen gjorde. En ledertype, som opstår i 60'erne, ja, er Schmidt. Ja. Ja, han har i virkeligheden altid været der, tror jeg. Det er en arketype? Ja, det tror jeg nok. Men de var mere kultiverede i gamle dage, mere raffinerede i virkemidlerne. Han her er beskrevet som en rædsom kat, et meget primitivt menneske. Altså, er han en mellemleder i centraladministrationen? Ja, han er ikke så meget mellem. Han er ret højt oppe. Jeg kunne godt tænke mig, at du læste et afsnit højt om... Om Schmidt, ja, her på side 69. Jeg har aldrig forstået, hvad der egentlig bedrives i kontorer med papirløse skrivebord. Schmidt virkede faktisk overhovedet ikke beskæftiget.
Da jeg trådte ind i kontoret, gjorde han indtryk af at være optaget af at sidde og brede sig i en armstol, hvis affjedrede sæde var drejeligt. Han så som en ubetydelig mand, der var glad for at have skaffet sig et embede så højt, at han ikke behøvede at bestille noget. Da det på den anden side var utænkeligt, at han kunne holde ud, at lade hele sin dag forløb uden at foretage sig noget, måtte det vel formodes, at en del af hans tid gik med at deltage i møder. Men også i det tilfælde var der noget gådefuldt ved situationen, eftersom det ikke var nemt at indse, hvordan han kunne bidrage med noget fornuftigt i et møde, uden at have forberedt sig mere eller mindre intenst ved at studere et eller andet basismateriale. Det er Schmidt. Ja, det var en type, som man kunne finde. Men Schmidt har et netværk, der er nogen, der ligesom... Ja, det viser sig jo altså, at der er et netværk. Men også i virkelighedens verden, i centraladministrationen. Ja. Ja. Denne arketype. Ja. Han kender nogen, der hjælper ham. Ja, det gør. Det er ganske tydeligt. Det er ganske tydeligt. Hvordan lyder det, når han taler i telefon? Ja, det er meget kammeratligt. Kan du ja, gengive det? Ja, det er jo altså, så, det er altså ikke autentisk, men det, man kan måske kalde det for typisk. Altså meget hjerteligt. Hvem er det? Nej, det er dig, Kai, siger han så. Ej, Kai, hvor er jeg glad for at se dig, Kai. Hvor er jeg glad for at tale med dig, Kai. Og hvad kan jeg gøre for dig, Kai? Og han så har sagt sådan noget på den måde der flere gange, så siger han til sidst, det var dejligt at snakke med dig, Kai. Farvel, Kai. Og så var der altså så kan man altså forestille sig, at der så er nogen, der hører på det der, som så siger, det var Kai. Man ved ikke, hvem Kai er. Man finder aldrig ud af, hvem denne Kai er? Nej, det finder man ikke ud af. De fjælder sig i skyggerne. Ja. Så kommer vi ind i 70'erne. Ja. Hvad sker der i centraladministrationen? Er din cigar gået ud? Ja, det er den, Søren. Lad os tænde den op igen. Ja, den er god, tak. Ja, i 70'erne, der opstår der for så vidt nye tilstande, men det er mest på den måde, at regeringen giver udtryk for en vis frygt på det økonomiske område, og de taler om overophedning og standser den økonomiske udvikling og sætter den i gang igen og sådan noget. Ja, det mærker man selvfølgelig, fordi så vil jo altså bevillingerne under tiden gå ned, og under tiden så vil de gå op igen. Så det giver nogle dønninger i embedsværket? Ja, det gør det. Men det er ikke noget, der er særlig mere kværdigt. Det er jo sådan noget, man kunne læse af aviserne. Men hvad selve atmosfæren inde i centraladministrationen? Ja, den blev ikke bedre. Nej. Fordi der i forvejen så var der mange, der var kede af den underlige udvikling, som de synes havde fundet sted. 68 var jo ikke kun noget, man mærkede uden for centraladministrationen, men også inde i den. Hvordan kunne man mærke det? Ja, man mærkede det på de typer, der begyndte at dominere. Hvad var det for nogle typer? Ja, de var mere venstreorienterede og meget moderne. Ja. Tilbøjeligheden til at der er sådan nogle ældre senede herrer at regere med det hele, den bliver selvfølgelig mindre, for de dør efterhånden eller bliver gamle og går deres vej. Men der kommer der en mere løsluppen stemning? Nej, det var den ikke. Men mere man blev mindre interesseret i det korrekte. Man begynder at tale om, at vi skal ikke være formalister og sådan noget. Det var også noget som moderne embedsmand dengang førte sig frem med i bladene. Så der er jo også en anden type, som man også finder i dit forfatterskab, er embedsmanden, der har fundet sig til rette i det her byzantinske system. Ja. Og fundet en krog, hvor han kan leve uden at lave noget. Ja. Og du fortalte... Fortæl mig om, at du havde stødt på en embedsmand, der sad inde på et kontor, hvor du aldrig rigtig opdagede... Ja, jeg kom forbi sådan en, der til synes, at han ikke lavede noget. Men hvorfor han ikke gjorde det, ved jeg ikke. Han kan jo have været et helt abnormt tilfælde, som han har lavet sidde, fordi man ikke vidste, hvad man skulle gøre med ham. Men hvordan så der ud inde på hans kontor? Der var ingenting.
Ingenting? Ja, altså ingen, næsten ingen, ikke ret meget, der lignede arbejde. Altså et skrivebord? Ja, ja, men altså, sager var der ikke noget særligt. Og så sad han der hver dag? Ja, ja. Men jeg ved altså ikke, hvorfor. Men det har altid været sådan, også i gamle dage, at hvis en embedsmand for eksempel blev sindssyg, så var der ikke meget at gøre, fordi man kunne ikke sige til ham, at nu er han sindssyg, at skulle gå sin vej. Det ville være en injurie. Man skulle bevise, at han var. Og det var der aldrig med garanti nogen som helst, der ville gå med til at få undersøgt. Altså, der var ingen af de pågældende selv, der ville have det undersøgt. Fordi det, så kunne det jo gå galt, ikke? Men hvordan ved man, om en embedsmand er blevet sindssyg? Ja, hvis han så foretager sig helt vanvittige ting, ikke? Lave papirsygemaskiner og alt andet, sådan noget. Så er man jo ikke i tvivl, hvis han smider det hele ud af vinduet. Mm. Men det har jeg nu altså ikke været ude for. Mm. Men der var nogen selvfølgelig, som det gik galt for. Ja, de bliver jo syge også, som andre mennesker også er sjældent syge. Det er ikke særlig mærkeligt. Men der var noget andet, der virkede meget påfaldende i 70'erne. Det var, at de begyndte at holde møder. Ja. Uden formål. Reelt uden formål. De sagde, at det havde et formål, men de kunne ikke angive et konkret formål. Hvor lang tid var det sådan et møde? Det skulle være en time. En time? Ja. Men der var noget at drøfte eller ej. Hvordan foregik samtalen så? Den foregik på den måde, at der sad en kontorchef, som prøvede på at holde det i gang. Og så var der nogle enkelte medarbejdere, der snakkede løs på en ofte noget ubehagelig måde, især ubehageligt for kontorchefen. Det var egentlig det hele. Det var det? Ja, det var noget mærkeligt. Bliver man ved med det, altså fra 70'erne frem efter? Ja, det var mit indtryk, at det begyndte at blive dæmpet ned. Ja. Men så har jeg sidenhen tabt det helt af syne. Jeg tror, der senere hen er sket en vis effektivisering. Så kommer vi op i 80'erne. Ja. Og slutligt 90'erne for dit vedkommende. Ja. Hvad sker der i centraladministrationen der? Jeg tror egentlig ikke, der sker ret meget andet, end at man taler stadig om omlægninger. Og gør det på en måde, så det kan lyde som om, at man i virkeligheden vil fyre en hel del, og det sker jo også en gang imellem sådan noget. Men reelt skete der stadig udvidelser af personalet. Det kan man se af de årlige normeringslov. Men når du frem til en erkendelse af, hvad det er for et væsen, der er derinde, i centraladministrationen. Hvad er det, der driver den maskine? Ja, det er ikke andet. Det er jo alt sammen en løn. Og der er politikere, der ønsker, at det bliver administreret på en bestemt måde. Og der er en lovgivning, som ligger til grund for alt det. Men er det muligt for et menneske at begribe og forstå centraladministrationen? Nej, jeg synes, den er gådefuld. Fordi det er den enkelte embedsmand vil ønske sig som resultat af det, han laver, det er sikkert noget ret forskelligt. De skal udføre noget bestemt arbejde, men de har formodentlig også deres egen mening om, hvordan det skal være. Og jeg har ikke nogen grund til at tro, at det er det samme, de mener alle sammen. Men det er gådefuldt? Ja, det synes jeg. Fordi deres begrundelser for, hvor de foretager sig, ofte er meget mangelfulde. Ikke i rutinesager, hvor man selv har en fast praksis, der skal følges. Men når de skal, jeg vil ikke sige improvisere, men når de skal arbejde meget konkret, altså bedømme retfærdighedsproblemet konkret i den enkelte sag, i stedet for bare at kunne holde sig til en rutine, så tror jeg, at de kommer til højst forskellige resultater. Men hvorfor har du arbejdet 34 år inde i den verden? For at få en gage hver måned. Nogen som helst sat grund. Var det kedeligt? Ja. Gennemgående var det. Men hvilken type var du? Jeg var den type, der besættede noget. I høj grad. Det gjorde jeg, skal. Men
morsomt var det altså. Men i dine bøger, der er der jo altså drama i den her bureaukratiske, ja. Man kan kalde det en underverden. Men var der dramaer i centraladministrationen? Ja, det var der selvfølgelig, for der var altid sørgelige skæbner i stort foretagende. Hvordan oplevede du dem? Ja, man kendte jo nogle af de pågældende og kunne se, at det gik dem skidt. At de mistede modet. Der var nogen, der gik i frø? Ja, det er der. Det går man ikke under. Der er også nogen, der bliver ældre simpelthen. Der er nogen, der får sygdomme, som gør, at de ikke rigtig kan klare arbejdet mere osv. Det er der skam. Men så har du været der 60'erne, 70'erne, 80'erne, ned 90'erne. Tænker du på noget tidspunkt, hvad velfærdsstaten er? Er velfærdsstaten godt? Ja, den er overdrevet. Den er overdrevet? Ja, totalt. Man havde en lang periode en stærke bøjlede til at hælde penge ud af jamgabene. Og det måtte jo før eller senere gå galt. Det bliver for meget simpelthen, ikke? Ja. Og så får man et problem bagefter med at få lukket på vandhanen igen. Og det er jo ikke nemt. Og det er heller ikke nemt for administrationen, for det er jo ikke altid, de får klar besked. For eksempel, så hvis der er bevillingsrammer, der skal overholdes, og stadig opretholdes love, som tvinger administrationen til at udbetale bestemt beløb i bestemte situationer, så kan det jo hurtigt gå galt. Det er det, kommunerne altså går røvel over. Men skal vi være glade for velfærdsstaten? Det kan vi godt være, men den må gerne blive lidt mere fornuftig. Men nu sidder du så og betragter det hele på afstand. Ja. Gennem en fjernsynsskærm, for eksempel. Mm. Når du sidder og ser TV-avisen, kan du så se de arketyper, du beskriver i din bog? Schmidt, for eksempel? Nej. Den der opportunistiske... Nej, ikke på det. Ambitiøse mellemleder. Kan du genkende ham? Nej, de er jo altid nervøse, når de kommer i fjernsyn. De skal jo som regel redegøre for et eller andet, de har lavet. Eller som deres minister har lavet. Og de er ikke glade for nogen af delene. Ikke? Hvordan taler de? De prøver på at vise, at de er jævne og pæne. Jævne og pæne? Ja, jævne og pæne. Ja. Det er meget længe siden, at der var en, der som en tidligere kammeradvokat, der blev stillet over for et dumt spørgsmål, sagde, hvor her bevares? Altså, sådan svarer de slet ikke. Efter min mening er de nærmest som politikere at høre på. Glatte og elastiske og snakker udenom med en dygtighed, så man næsten må bede mig om at melde sig til folketingsvalget. Men var det ikke fristende, da du stoppede ja. At skrive en decideret nøgleroman? Nej. For det første, så var jeg slet ikke interesseret på det tidspunkt, for der var jeg altså overanstrengt og kunne ikke klare det. For det andet, så kan jeg ikke fordrage nøgleromaner. Hvorfor ikke? Fordi de er taktløse og billige. Og angler efter en forkert forbindelse med læserpublikummet. Der har været en bog frem, så vidt jeg forstår, der handler om en kendt politikers privatliv. Hvis nok de mindste detaljer, de mest intime detaljer. Og sådan noget kunne jeg aldrig drømme om at lave. Jeg forstår overhovedet ikke glæden ved at lave sådan noget. Det, der interesserer mig, det er noget helt andet. Det er selve den skæbne, som retfærdigheden får, begrebet retfærdighed får, i en administration og i et samfund det hele taget. Hvilken skæbne får retfærdigheden i centraladministrationen? En hård skæbne. Ja, alle vegne. I centraladministrationen og i administrationen det hele taget, der skal man jo rette sig efter lovene. Og de vil jo lægge sig som en tung kappe hen over retfærdigheden i mange tilfælde. Man behøver bare gå ind i en almindelig retssal og høre på, hvad der egentlig sker der. Det er under tiden, så kan man blive fuldstændig forundret over det. Kan man sige godnat på kancellisprog? Det er meget vanskeligt. Det er meget vanskeligt. Det tror jeg ikke rigtig, man kan. Ordet godnat kan jo for det første ofte opfattes som noget, der er lidt morsomt. Og det er der egentlig ingen grund til. Der er en følelse i det. Man ønsker jo nogen en god nat. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men det tror jeg ikke. Det tænker administrationen ikke på. At der er nogen, der skal have en god nat. Det tror jeg ikke.
Så alene der, allerede der har vi et problem? Ja, det har vi. Men kan centraladministrationen tage afsked? Ja, det kan den. På kancelligt sprog? Det kan den godt. Den kan for eksempel holde en lille tale, der er formuleret fuldstændig som et brev. Et brev? Ja, og man fortæller for eksempel, at den pågældende, der tager sin afsked, vil blive savnet, har været så og så dygtig og så videre. Men det er ikke det almindelige, der hvor jeg har slået mine folder. Det har jeg faktisk kun været ude for i et eneste tilfælde, og det var mit eget. Det var da centraladministrationen sagde farvel til dig? Ja, den eneste gang. Og der tænkte jeg netop på, at mens jeg hørte på det, det er da kedeligt, at han ikke har skrevet på et stykke papir og sat sit navn under og dateret det. Men det havde han. Han overrakte mig, da han var færdig. Et diplom nærmest? Ja, det kan man godt kalde det. Det hed ikke diplom, men altså, det var sådan en udtalelse. Hvad stod der? Ja, så stod altså, jeg havde været vældig hurtig og meget dygtig og så videre. Så jeg var helt rød i hovedet. Eller i hvert fald ørerne, ikke? Det var en mærkelig oplevelse. Men ikke fordi det var den mand, der gjorde det, fordi han var en pæn mand. Men du har også fået mange ruser af anmelderne. Ja. Fuldt fortjent, fordi dit forfatterskab er fremragende. Det er jeg glad for at høre. Jeg tænker på, kunne vi forsøge at tage afsked med seerne? Eller kunne du forsøge at tage afsked med seerne på kancelligt sprog? Ja, det tror jeg ikke rigtigt. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre, fordi kancellisproget egner sig ikke for at sige noget dybt følt. Men hvis du gør det som at diktere et brev, så skriver jeg det ned imens. Ja, jeg ved sørger mig ikke, hvad jeg skulle gøre ved det. Vi sidder jo i staten nu. Ja, ja, det gør vi. Så man kan sige, at jeg som embedsmand bemyndiger dig til ja, det er pænt, at tage afsked med seerne. Ja, ja, ja. Ja, men ja, jeg kan jo så... det må ikke være humoristisk, så jeg kan jo ikke sige, at jeg ønsker dem dybt godnat. Men skal det være sådan noget, skal det klinge som noget officielt, så må det jo blive til at tænde administration. Byder dem godnat, og så planer vi af. Ikke? Sådan noget, den er. Skal vi prøve det? Ja. Så er kameraet to dit. Ja, det er godt. Ja. Så siger vi, at den er administration. Byder dem godnat. Og tak for jer. Fremragende, Kjørn. Man kan jo stadig se, altså. Jo, det tror jeg. Ja. Ja, det er meget godt, ja.